Der er en sang, der får en til at vide. Hvad er det for en sang? Jeg tror, den hedder Poppy Boy. Nå. Er det den der, de hører, mens de, hvor de løber igennem Tokyo i kostymer? Jeg skal ikke huske. Det der boing, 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 Ja. boing, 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 boing. Den skal man skide af. Skidesangen. Men jeg synes da bare, du skal gå. Tag op og stikke din landkværn i. Det er det, du gerne vil. Min landkværn. Knækstød dummer der. Jeg synes da bare, du skal stikke din landkværn op det knækstød, hvis det er det, du gerne vil. Det er bare det, jeg skal. Ej, jeg vil ønske, at jeg kunne spille saxofon. Og lige... det er virkelig sådan et specifikt øjeblik, hvor man kan tage den frem. Ja, true. Jeg vil have klaver mere fis. Eller klaver mere sådan fyl. Klaver og fyl er det samme. Det er ukultiveret ting at sige, det der. Altså, det er jo samme instrument. Det er det ikke. Det er som at sige, en guitar og en bass er det samme. Det passer ikke. Modtaget. Du forstår, hvad jeg mener. Det er det samme, men det er ikke det samme. Jamen, instrumentet Det er nederen samme, at spille det er klaver. bare... Ja, jeg mener, det er musik, man spiller på et fyl. Fordi folk siger, jeg kan spille klaver, så stiller de altid et klaver og siger... Der er ingen bind, der binder mig. Klapper, slanger, øjler, hej. Sådan der, hun synger. Jeg kan ikke huske, hvad